Hej, velkommen til Showfabrikken. Jan, altså det er jo koldt udenfor, men det er dejligt lummert herinde. Derfor har jeg taget Hula Hula t-shirt på. Ja, den er også vældig flot. Er den ikke flot? Jo. Fordi Jan, vi skal jo til at snakke om nogle lidt eksotiske film. Ja, det kan man godt sige. Vi skal nemlig snakke om Alvin og de frække Johan 4. Hvor de er i Florida. Ja. Hvor det er lummert. Dejligt varmt. Og så den anden film, vi skal snakke om, er ekstra lummer. Det er jo nemlig 50 Shades of Black. Ja, der bliver det lummer. Og det er jo lidt en spoof af 50 Shades of Grey, hvis folk har set den. Ja. Har du egentlig set den, Jan? Nej, den kørte jeg lidt udenom. Jeg tænkte, det var ikke rigtig en film for mig. Sådan noget, så du tog ikke de... Altså, du tog ikke damerne med i biografen? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg har også kun én dame i øvrigt. Når du er gift, Jan? Ja. Nå. Men Jan, hvad handler filmen om? Den følger det originale plot ret meget, og det handler om, at der er en fyr, som sådan meget rig, flot mand, som får en sekretær ind, og så forfører han hende med en hel masse lummer og ting. Det er Marlon Wayans, og han har blandt andet været med til at lave Scary Movie-filmene, nogle af dem. Og så han har været komiker i lang tid, og er altså virkelig, virkelig skarp, når det kommer til at lave de der spoof-film. Det er ret frækt, og jeg tænker, at vi også kunne lave det en lille smule frækt herinde. Nå, faktisk. Ej, hvad snakker du om, Jan? Ja, og nu hvor du har taget hula-hula-tøjet på, det er sådan lidt lummer stemning. Ej, Jan, nu er jeg ikke helt med. Det står ikke i kortene, det her, Jan. Hvad sker der? Du skal spankes. Vi ligger ud med den her. Ej, Jan, jeg er ikke med på den der, tror jeg. Kom nu, bare en lille. Har du tænkt dig? Ej, jeg skal nok lade være med at slå hårdt. Du slår ikke hårdt? Nej, det gør jeg ikke. Jan! For satan, mand! Det var da ikke hårdt, var det? Jo, det var det! Ej, okay, så tager vi noget andet. Nu må jeg da også spanke dig. Nej. Jan! Ja? Lad nu være. Sig mit navn lidt mere, kom så. Jan! Ja. Jan! Ej, du slipper. Jan, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Nu pakker vi det her væk. Hvad for en synes du sådan, der var frækkest? Var det bæltet eller battet? Ej, jeg kan ikke kommentere på det der, Jan. Det var over mine grænser, det der. Var det det? Jamen, det var lidt det der hele ideen med det. Men altså, jeg tror, hvis jeg skulle vælge, skulle det nok være bæltet. Men det er, fordi jeg elsker læder. Men altså, Jan, jeg synes, det var rigtig frækt, det der. Var det det? Det var rigtig frækt. Det er glad for. Men Alvin og de frække Johan er også en fræk film. Det var et godt hop. Den fra er fræk til fræk. Fra fræk til fræk. Det er nemlig det er jo en klassisk børnefilm. En god film at tage ind og se med sine børn eller sine forældre. Ja, eller familie. Ja, en familie. Bedstemor. Lige præcis. Hun vil elske det. Men det er jo en film om de her Johan, der er jo allerede en 1'er, 2'er og 3'er. Ja. Jeg ved ikke, synes du, man skal se 1'eren, 2'eren, 3'eren, før man skal se 4'eren? Det tror jeg ikke er nødvendigt. Og det er det, der er det gode ved en film ligesom den. Det er, at man behøver ikke at have set de andre, fordi det er egentlig bare sådan en let, dejlig tur. Grineren film. Den handler om, at de skal til Florida. Manden, der er med i, der hedder Dave, han har fået en kæreste. Og så er der lidt, hvor er det hen af nu? Men så bliver de introduceret for kærestens søn, som er lidt på tværs, han bryder sig ikke helt om dem. Og så handler det jo om, finder de nogensinde ud af det sammen, alle sammen. Så det er en udmærket film at tage ind og det kunne man sagt. Det kunne være, at vi skulle ind og se den, Jan. Ja. Men også lidt til hjemmebio derhjemme. Altså, hvis folk ikke har råd til at tage biografen eller noget, så kan de hoppe ind og se The Last Witch Hunter. Det er en film med Vin Diesel. Den handler om den aller sidste heksejæger. Og det er så Vin Diesel. Det er Vin Diesel, den aller sidste. Ja, okay. Hvor at han så kæmper mod nogle hekse i New York City. Altså, det foregår nu. Så det er ikke tilbage i den det er nu. Der er hekse nu, Jan. Så bliver han allieret med en heks. Ja. Og så kæmper de sammen. Den skal folk bare tage ind og se, Jan. Ja, det bliver spændende at finde ud af, hvad han så gør til sidst, når der er en heks tilbage. Vi skal også lige vende, at Klovn The Movie 2. Toren? Yes. Faktisk nu er udkommet... nu? Ja, så man ikke biografen, men altså den udkom, så man kan se den derhjemme. Endelig. Sidde og hygge sig lidt med den. Ej, den vil jeg gerne se igen. Jeg synes, den var mega griner, da jeg så den biografen. Jeg så den sammen med hele familien, og der var en god stemning. Var det det? Ja, det vil jeg sige. Den er jo lidt den er jo lidt sarkastisk, kan man sige. Ja. Så Klovn, den kan man altså se inde på Blockbuster nu. Og hvis man ikke har Blockbuster i forvejen, så kan man jo faktisk vinde 2 Blockbuster-billetter til film ved #Showfabrikken. Der skal du bare lægge en video ud, hvor du laver simpelthen en Alvin-stemme. Jeg har en plan. Kan du egentlig det, Jan? Nej, ikke rigtigt. Nej, det kan folk derude i hvert fald gøre. Så kan I vinde 2 billetter til Blockbuster. Men Jan, skal vi ikke lige prøve at lave en Alvin-stemme her til sidst? Jo, det kan vi gøre. Er du klar? Så siger vi farvel på Alvin-stemmen. Farvel. Ej, Jan, den er dårlig, den. Det skal være mere. Jamen, jeg sagde, jeg kunne gå til. Farvel.